Formålet med del 1 er at finde ud af, om ascorbinsyre titreres som en monohydronsyre eller som en dihydronsyre. En titrering går ud på at finde ud af, hvornår der er ekvivalens mellem to stoffer. Når der er ekvivalens, betyder det, at forholdet mellem de to er det samme som i det formelle reaktionsskema. Til forsøget skal vi bruge 0,3 gram ascorbinsyre, 250 ml kolbe, 25 ml demineraliseret vand, 0,10 molær NaOH og sunburette. Først afvejes ascorbinsyre, og det fik vi til 0,296 gram. Derefter blander vi ascorbinsyre med 25 ml demineraliseret vand. Og det omrøres rigtig godt, så ascorbinsyren opløses. Som indikator tilsættes et par dråber phenolphthalein i opløsningen. Som titrator bruger vi 0,100 molær NaOH. Først nulstilles boratten. Derefter titreres ascorbinsyreopløsning ved at tilsætte NaOH. Det titreres til opløsningen har en blivende lyserød farve. Mængden af NaOH svarer til 17,5 ml. Forsøget gentages nu igen. Denne gang fik vi mængden af NaOH til 17,3 ml. Nu denne. Formålet i delopgave 2 er at bestemme C-vitamintablettets indhold af ascorbinsyre. Til forsøget har vi brugt 5 C-vitamintabletter, 250 ml kolbe, 25 ml demineraliseret vand og 0,100 ml NaOH. Først knuses og afvejes 5 C-vitamintabletter. Man tilsætter 25 ml demineraliseret vand ned i kolben med 5 vitaminpiller. Opløsningen opvarmes i omrøring. Et par dråber phenolphthalein tilsættes som indikator. Der titreres med 0,100 molær NaOH. Titreringen fortsættes indtil opløsningen er blivende rød. Efterbehandling til del 1. Først så udregnes stofmængden for NaOH, og det gør man ved hjælp af trekanten hernede, hvor man skal finde N. Så vi ganger koncentrationen med volumen. Det er altså 0,01 gange med 0,0175, og det er 0,00175. Og det gør vi det samme for titring 2. Efterfølgende så findes stofmængden for ascorbinsyre, og det gør man ved at sige massen, som vi afmålte, som blev 0,296, og den dividerer vi så med molarmassen, som er 176,14 gram per mol. Og så finder man forholdet mellem de to, og eftersom det giver cirka 1, så ved vi, at det er en monohydronsyre, og dermed er det den øverste reaktion her, der passer, fordi at den er monohydron. For at beregne stofmængden af NaOH, så siger vi volumen gange koncentrationen. Vi ved, at volumen af den tilsatte NaOH, det var 7,8 ml, og det laver vi så om til
liter, som svarer til 0,078 liter. Og det ganger vi så med 0,100 molær, der ligesom er vores koncentration. Og det giver 0,0078 mol. For at beregne stofmængden i de 5 tabletter, altså askorbinsyre, og det vi ved, at forholdet er 1 til 1, så skal der stå det samme her. For at finde massen af askorbinsyre, så skal vi bruge den her trekant, der lyder stofmængden gange molarmassen. Og det vi ved, at stofmængden det er 0,0078 mol. Og at molarmassen det er 176,14, så ganger vi dem med hinanden. Og det giver så 0,137 gram. For at finde massen af en tablet askorbinsyre, så siger du massen af 5 tablet askorbinsyre, som er 0,136. Og det dividerer du så med 5 for ligesom at finde massen af en tablet. Og det svarer sådan til 0,8274 gram. På varedeklarationen stod, at der burde være ca. 500 mg per tablet. Grunden til, at vores forsøg ikke stemmer overens med dette er, C-vitamin indeholder en større mængde af aminosyrers korresponderende base end aminosyre. NaOH kan ikke reagere med denne base. Ud fra første del af forsøget fandt vi ud af, at aminosyre er en monohydronsyre. I del 2 fandt vi ud af, at C-vitaminpiller indeholder askorbinsyres korresponderende base, og dermed bliver vores resultat noget mindre end varedeklarationen. Er det rigtigt, Lasse?